Hej, i dag der skal mig og Philip lave en benbussel Challenge. Ja. Her har vi skålen til bræk og sodavand, 2 Pepsi Max. og så har vi, Benbussel, som lige fuckede før. ja, vi tager dem, og jeg har spist nogle, det er derfor, der er så lidt. Jeg har spist nogle, men hvad fuck er hjulet? Jeg henter det. Så kan jeg underholde jer imens. Der er en med Tutti Frutti eller stinkende sokker. Du kan læse videre. Og så er der en med lime eller... Hvad fuck er det nu? Eller græs, Græs. Jeg har slået græs. Eller så er der rom æg. eller smørpopcorn, tandpasta eller Blåbær. ja. Bræk eller opkast eller fersken, hundemad eller chokoladepudding, bussemand eller saftig pære og sådan nogle baby wipes, jeg ved ikke helt hvad det er, eller kokosnød. Jeg Så kender noget kokosnød. vi spinner. Lad os lige se om den Skal jeg virker. spænde til dig? Nej, vi gør det sammen, okay? Okay. 3 gange. Og den lander på. Og den var lige, vi spiller den lige en gang til. Fuck det. Okay, så den første er, det er fersken eller eller opkast. Okay, ja. 3, 2, 1. Ja, jeg vandt. Det var opkast, mand. Ej, hvor er du noob, mand. Okay. Hvor er det vand? Det var opkast. Jeg tror mere, det også var. Så der var ingen, der vandt et point. Noob. Nej. Hvad med? Det gælder om at få en god. Ja. Og den næste, den bliver, vi spiller 3 gange igen. Den næste er, Den ligger mega over på den der. ja, det er den brune, som er hundemad eller chokoladepudding. Chokoladepudding. Hundemad. Hundemad. Nej, jeg kan ikke kende forskel. Det er chokoladepudding. 1-0 smag. Og jeg kan ikke smage forskel. Vil du smage? Nej. Okay. Prøv at ånde mig i hovedet. Det er chokoladepudding. Nej, Okay. 1-0 til mig. Ja, 1-0 til Philip. Tandpasta eller blåbær. 3, 2, 1. Blåbær. 2, 1. Okay. Den er god. Okay, må jeg også gerne prøve at spænde. Du kan spille med. Den tager vi så ikke. Nej, jo, vi bliver nødt til det. Det var opkast eller fersken. Igen. Fersken. For helvede, den er god. Du lærer det lige lort. Jeg er så uheldig i dag. 3 til Philip. Okay, det næste er, du spiller. Okay. Jeg har 2. Det er sutteklud, eller baby wipes, eller kokosnød. 3, 2, Hvad er det, jeg ikke engang fandt med ham? 3, 2, 1. Kokosnød. Baby wipes. Når jeg spiser den stadig, det smager meget godt. Jeg kan smage den. Jeg kan ikke. Hvad er det her? Ja, det er baby wipes. Lækkert. Seriøst. Du kan lide baby wipes. Jeg ved ikke engang, hvad det er. Okay, du spiller igen. Den spiller 3 gange hver. Fuck, jeg kan ikke. Og så sidst. Den ligger herovre, synes jeg. Ja, det er bussemand eller saftig pære. Jeg kunne dufte Saftig pære. Det smager godt. Bussemand, men det smager meget. Så 3, ikke? 3, 4 Det er hvad? til dig. Ja, sikkert. Okay. Jeg vidste ikke, du skulle smage smage igen. smag. Så godt. Tutti Frutti eller stinkende sokker.
Let's do this, motherfucker. Stinker sukker. Tutti frutti. Er det ikke? Jo. Prøv at lukke. Jo, det er. Stinker sukker, det smager så godt. Det smager ikke værst. Okay, kom nu til at sætte spændende. 1, 2, 3. Det er det igen. Kokosnød eller baby wipes. Jeg fik lige 3, 2, 1. Kokosnød. Jeg tror sgu også, det er det kokosnød. Ja. Det smager som lort. Okay, så står den 5, 6, 4 til mig. Lime. Jeg ved godt, jeg ikke spiller 3 gange, men lime eller slågræs. Og det er min far, der sidder Ja. der. Jeg kan seriøst ikke kende forskel. Det er slået græs. Lime. Jeg skulle til at spise med lidt mere græs. Lime. Græs. Min far taler med min mor. Din mor. Okay. Næste er... Skal vi spise alle dem op? Bussemand. Det er softy pære. Okay, vi tager den lige. Jeg håber, jeg skulle bruge sådan. Du tager en lime! Kom nu, Philip, du skal tage den der. Pød, du er busmand. Så skal der. Det her det var seriøst stort. Jeg skal lige op og sige hyldefar. Nej. Jeg tager bare en penge. Så kan I. Hvor kan du? Lime eller... Fuck det, jeg skulle ikke have taget. Jeg skulle være lidt mere stille. Hvad fik du? Slået græs. Nej. Det var omvendt. Nej. Den eneste, vi ikke har... Now it's my turn. Tutti frutti eller stinkende sukker? Tutti frutti. Tutti frutti. Ja. Nu skal vi tutti frutti. Jeg skal lige bede om kræftflån. Okay. Så sådan. Jeg har 5 nu. Eller 6. 6-6. 6, okay. Jeg har ikke talt det helt, så... Det siger vi bare. 6-6. Din tur til at spænde. Den er uheldig på, så Okay. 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 Rådendæk. Eller smørpopcorn. Og jeg ved ikke engang, om jeg kan lide smørpopcorn. 3, 2, 1. Nej, fuck. Vent lige lidt. Jeg vandt faktisk. Fordi jeg fik smørpopcorn. Du fik rådæk! Du fik rådendæk. Jeg fik faktisk vi kan stadig lugte til det. Okay, men jeg fik smørpopcorn, det kunne jeg smage. Det nåede jeg smage. Og så den sidste. Nej, jeg har lige smagt. Nej, du har. For satan. Nej, jeg vinder ikke det her. Jeg har ikke engang fået den ind i munden. Jeg kan stoppe. Vent. Rådendæk igen! For fanden. Ej, det er lort. Jeg tror Smørpopcorn. Det smager stadig lort. Så man kan ikke vinde noget godt på den. 8-6. Nej, 9-7, tror jeg. Jeg siger bare 9-7. Den står rigtig 8-6, men jeg siger 9-7. Skal vi spise alle dem igen? Kommer ikke engang halvvejs. Okay, Og den vinder jeg næsten altid. Okay, vi tager Seriøst. en mere på efter den her. Vi tager en mere efter den her.
Og så er det stinkelsessukker. Nej, jeg har ikke haft den inde i munden. Stinkelsessukker. Den sidste. Vi venter til vi har fået alle. Vi har fået bussemand og saftig pære 2 gange. Den her har vi ikke fået 2 gange. Den her har vi heller ikke fået 2 gange. Den her, den har vi fået 2 gange. Lad os se. Den her har vi også fået 2 gange. Den her har vi også fået 2 gange. Den her har vi også. Så vi mangler faktisk kun de her 2 forskellige. Skal vi så tage de 2? Vi starter med... Nej, ikke hundemad. Vi tager, den er god, hvis man får chokoladebuden. Nej, vi tager sgu da... Vi tager den der først, hvis vi får dårligt, så får vi sikkert noget godt her. Nej, 3, 2, 1. Jeg kan dufte det. Chokoladebuding. Hundemad. 10-7. Smager ikke engang så godt. Nå. Den nupper jeg. Den nupper jeg. Det er min mund. Nej, hvor er det? Nå, den sidste. Den her. Hvordan fuck kunne du fly? Hvordan kunne colaen flyve op? Tandpasta. Eller blåbær. Blåbær. 11-7. Godt, jeg gider ikke der mere. Du fik tandpasta. Lidt lort. Ved du hvad? Du fik tandpasta. 11-7. Jeg kan lige en mere. Du kan ikke få dårligt. Tandpasta. Lidt tandpasta. Hundemad. Fuck det her. Hundemad. Hvorfor Den her. spiser min egen arm? Er du en hund? Okay. Fokus. Hvis jeg ikke ved noget godt. Så får jeg fucking slået græs. Nej, du. Ja. Så den sidste. Og den altid. Hvorfor fuck den? For den er sko. Blåbær. Blåbær. Over halvdelen af de der mine. Okay. Det var så slut på den her. Lækre. Klamme. Lækre challenge. Og ja. Det smager. Det er sjovt Lad at være være. med at prøve det. Det smager helvedes. Heldigvis fik jeg fik aldrig rådent æg. Men jeg lugtede ud til Philip. Og Philip. Det er mig. Hej. Men Philip han fik noget lort. Og jeg har lidt strøm på min iPad, så jeg tror vi slutter her nu. Så og faktisk, så kan jeg lige fortælle noget faktisk med Philip. Om Philip, han skulle faktisk have været med på kanalen her. Ja, Men så gad han ikke også. Nej. Der skulle faktisk have været en til mere, men de gad. Philip og ham den anden, de gad ikke. Og så tænkte jeg, Det kan være, at vi kommer ind lige om lidt. Som en ninja. Så hacker vi os ind. Og lave den her om til en fed cremebus. at alle de smager bussemand. Fordi du sagde bussemand, så skal du smage en bussemand. Bussemand. Okay? Så imens Philip skal spise en bussemand, eller siger vi, Hvad fuck er det? skal være saftig pære. Yes! Yes! Jeg tror godt, man kan vise det. Nej. Over halvdelen af dem er mine. Prøv at se, hvor klamt det der er. Ja, vi vil bare gerne sige Tak for i dag. tak for, at I så med. Håber, I kan lide den. Og giv et lille like, hvis I kunne lide den. Og abonner. Så hej hej. Ses.